slikpind, Jens? Stik mig ind. Det er de gode for bonbon. Nej, det er det sgu ikke. Det er sportsslikpind. En rigtig sportsslikpind. Ups. Så er der sgu slikkepinden, ja. Så siger vi endnu en gang velkommen herinde for i Carsten og Jens Fodbold ABC, hvor dagens ord, som vi lige så, er P. P som i pæretærte, P som i pindeven, eller P som i pulversuppe. Ja. Jeg hader pulversuppe, det må jeg sige. Der skal fløde i, ellers spiser jeg den ikke. Men hvad har du ellers med P, Jens? P. P som panikangst. Panikangst? Eller problemer. Problemer, ja. Giv de ikke eksisterede, altså. Jeg er så træt af problemer. Altid at høre om problemer med samfundsøkonomien eller samfundsdebatten. Altså, jeg kan ikke holde det ud. Snuppen slikkepind. Jeg siger, hvad dagens ord er. Pokal. Pokal. Ja, hvad er der at sige om pokaler? Jeg har engang vundet en pokal i græsklipning. Simpelthen mellem min svoger og jeg, hvem der hurtigt kunne klippe 18 kilometer græs. Og det vandt jeg simpelthen, fordi jeg havde spændt min hund foran plæneklipperen og Jørgen. Ja, men altså okay. Så det er den eneste pokal, jeg egentlig kan prale af at have stående derhjemme. Så skal vi se Jens klip. Værsgo. Det er så pokalen. Det er pokalen, ja. Vi skyld er det, I har fået den. Ja, det er klart, det er spillernes. Altså på pokalen der står, at i 1980, der vandt Tyskland den. I 84 vandt Frankrig, og i 88 vandt Holland. Og det er det tre, vi lige har vundet over. Så det gør det er ekstra flot det hele, synes jeg. Men det er vel også... Det har været en fantastisk hjemkomst, vi har fået her med jetfly ved siden af, og alle de mennesker, som er kommet her. Det har været helt utroligt. Men det er vel også lidt din skyld, det her? Det er det. Nå ja, okay. Næste spørgsmål. Hold kæft, mand, Ricardo, altså. Man får aldrig nok at se på ham, men altså altid klar med en god bemærkning, men de sidder på stribe, altså. Hold kæft, du, altså. Man kan sige mig om ham, men han er nu charmerende. Ja, charmerende, det tror jeg må være nøgleordet, altså, når du taler om Ricardo. Hold kæft, du, altså. Hver svigermors strøm, jeg ved i hvert fald, min svigermor, hun er godt lun i kenderne, når han toner frem, okay. Men altså, hvad nu være det? Så er han også rent fodboldmæssig en dejlig defensiv indstilling. Ja, det må man sige. Rigtig defensiv og god på point. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Altså, hvor kommer han egentlig fra, ved du det? Lille spørgsmål. Jeg vil skyde på, at han kommer fra Indien. Det er rigtigt. Han kommer sgu fra Indien. Det tror jeg også. Jeg ved det ikke, men jeg tror det. Altså, han minder meget i tone, accent om indisk, så vidt jeg kender til indisk. Altså, nu må der ikke hænge mig op på det, vel? Så, har du været i Indien? Okay, ja. Masser af gange. Okay. På Goa. Ja, helt klart, der vil jeg gerne ned, hvis vi får råd til det. Nu må vi se, hvad Jørgen får i pension næste år, men altså, vi håber selvfølgelig. Så. Godt, men det var alt for fodbold ABC'en for i dag, og vi vender tilbage tidligt i morgen tidlig, allerede kl. 5, eller jeg ved det ikke, men det tror jeg, og så er der vejrudsigt som sædvanligt. Adios.